Lisa. Food. Smile, Mom. Wow. Fine. We are at Lewa and Gary, and they just always make this really, really nice food. And I'll say it in Danish, I forgot about that, it was English. Yeah. Vi er ved Lewa og Gary, og de laver det mest delicious food, og de husker også altid, at Sharon skal have bananer og se. And this is the cook. Yeah. Isn't she pretty? Beautiful. Hey, you're yellow, that's red, and you're dead, you're about to die. Oh, maybe you should get some sticks to stick fighting. Så spiser vi igen her ved Lewa og Gary. And that is always 100% guaranteed satisfaction. Tak for en fantastisk dag. Så Inverloch fishing. Fisker lidt i Inverloch igen. Og det har givet en fisk. Ej, det er en flot fisk. En barracuda. Den har nogle farlige bisser, den der, se. Hej, lige dagens fangst her på Inverloch Beach. Yeah! Morfaren har lige fanget dem her. Ups! Desværre så havde jeg ikke stjernen med til at fotografere eller filme. Så der var ingen kameramand med, så jeg kunne ikke rigtig få det på, mens jeg fangede dem. Så jeg blev nødt til at fiske. Men nu er der fisk til aftensmad. Yeah! A better night. Live sharpener. This is not specific for quality. No. You're doing very well. So, not okay, nice meat, hey? Yeah, it's beautiful. And Granny don't want to be in the picture, so I'm stopping. What happens here? Yeah, that's a bit strange. Granny, she's having a really bad hay fever here in Victoria, so that's a bit annoying. Og det skal jeg sige på dansk. Granny, hun har høfeber, og det er træls. En bak kartoffel, og jeg var så sulten, så jeg glemte helt, at jeg ville filme det. Men se her. Nu kan vi sige nak og æd en barracuda. Vi har crossbone.
De er ikke særlig som skarpe, men de ligger sådan på kryds og tværs, eller hvad man skal sige. Det smager godt. Barracuda. Så der sidder man lige og vil nyde sin mad, og så vil de ud at svømme nu. Eller ud at bade. De har en dukkert. Det ser ud til, at det vil køle lidt ned i morgen. Til 15 grader igen. Vi har haft 23 grader. 24 grader i dag. Rigtig dejligt. Og jeg fangede to fisk, så jeg kan lige tage en fiskstang med. Og så kan jeg lige filme pigerne tage en dukkert. Så. Ses. Her ligger Cape Patterson. Kendt for sine smukke strande. Der er hele 6 af dem med flotte rockpools. Her er der en bådrampe ned, og som man kan se, er der meget lavvandet i dag. Når der er højvande, så står vandet helt op til rampen. Så det er meget spændende på de forskellige tidspunkter at komme og se. Morfar kan ikke rigtig komme til at fiske lige neden for rampen på grund af det lave vand. Så jeg går ud lidt længere ud på klipperne for at finde dybere vand at fiske på. Det er Cape Patterson Beach, som er her bagved. Nogle fantastiske klippeformationer med de vildeste mønstre. Jeg har lige prøvet at se, om der er lidt lag her. Jeg vil gerne ud og fiske herude bagved. Og det er ikke til at beslutte sig for, skal man filme, eller hvad skal man? Sharon, hun filmer nok også nogle klip her, så I kan se lidt fra Cape Patterson. Så det er så 8 km fra, hvor vi bor, at vi har den her strand. Så der er bare rigtig gode strande hele vejen rundt, og så går det ellers bare derindad mod Inverloch, som også nogle af jer har været hernede og se. Så yes, jeg skal ud og fiske lidt, inden det bliver mørkt. Så kommer der et par billeder af solnedgangen, hvis den bliver flot. Så jeg må hellere til det. Når man fisker fra klipperne, skal man være meget opmærksom på brændingen eller på dønningerne. Der kan komme meget store bølger pludseligt, især når floden begynder at komme, altså ebbe og flod, hvad vi kalder tej, kommer ind. Men det er fantastisk spændende at stå og fiske ned mellem klipperne og hen over rockpools og se, hvad der lige sker lige her og nu. Big lure. I'll help him out of this. Misery. Oops, I think he will survive this one. Oh. But a pretty fish, pirate fish. Oh, let him out. Whoopsie. Off he goes.
kind of like a whale looking thing. Se! Det ligner en val, de ting. Eller er det bare mig? Skal jeg hoppe i? Er det et ja eller nej? Jeg hopper i! Vandet er lidt koldt. Hvad synes I, Nynne og Nora og Atlas? Skal Tiger hoppe i? Jeg håber virkelig, at I sagde ja til, at jeg skulle hoppe i. Ellers gør det uden nogen grund. Gennemsigtigt vandet er. Man kan se hele vejen ned til bunden. Der er masser her i Cape Patterson, men det er lidt for koldt lige nu, fordi det er blevet en aften til at svømme. For han er lige langt væk derhen faktisk, og han er ved at fange fisk. For jeg ved ikke om I så, men til aftensmad, der fik vi nemlig fisk til aftensmad. Og dem har han fanget. Lad os prøve at hoppe i her. Kan vi vide, det varmer. Det er ikke varmer. Det er lidt varmer. Prøv at se. Det render ned, når jeg bevæger mig. Jeg ved, hvordan vandet kommer herop. Det må være de store bølger. Det er ikke særlig meget varmere. Jeg hopper lige op. Det her, det er en hot tub. Bare det er iskoldt. Man bliver lidt vant til det efter lidt tid. ASMR Crunching Sea Grapes. Der tager den her med. Vi ved, I har det koldt hjemme i Danmark. Så er mange australier blevet meget overrasket fad, ja, over så koldt. Og det blev vi også, at det var så koldt i Australien på den her tidspunkt. Det bliver forhåbentlig snart varmere. Ej, det er ikke lige så koldt. Se her, der er noget gråt her. Det føles som beton. Ah, hvor er det dejligt. Heroppe kan man se, hvor vandet slår ind mod klipperne og vasker klipperne rene og har lavet fantastiske mønstre. Faktisk har man her på strækningen fundet dinosaurer og fossiler. Der er fundet mere end 6.000 fossiler på Bass Coast-stykket her, som vi kommer til at se flere klip fra. Inde ved noget, der hedder Flat Rock, har man skåret en rimelig stor dinosaurus-skelet ud. Det kan vi se en anden dag. Men er det ikke fantastisk flot, sådan som naturen har formet sig her? Lyset er ved at forsvinde, fordi solen går ned, så billederne er ikke helt optimale. Det er også overskyet i dag. Men vi kommer til at se mange flere billeder fra stranden her, er jeg sikker på. Vi går lige hen til mor og far, eller far, og ser, hvis han har fanget noget på fiskestangen. Kom hjem. Der kommer han. Har du fanget noget? Ja. Har du fanget noget? Yay! No, parrot.
Må jeg se? No. I better stop when it was still safe because wow, see the red light. Nu har vi været hen ved stranden, og nu skal vi til at hjem. Og så kan det være, at I ser mit værelse, men prøv lige at se det her. Altså, hvor fedt er det lige. Nu kommer vi hjem igen. Hej hej!